Ja, i den her pencast vil jeg tale om varianter af Turing-maskiner. Og jeg vil også tale om det, der hedder Church-Turing-tesen. Det, som vi opdager i dag, det er, at man kan godt variere Turing-maskinemodellen, men der kommer ikke noget nyt med. Det vi gerne vil, det er at bruge Turing-maskinemodellen til at være vores model for algoritmer, og fordi at de ekstra egenskaber, vi kunne få til modellen, ikke giver ekstra regnekraft, så giver det yderligere næring til vores formodning om, at Turing-maskinemodellen faktisk er en god model for algoritmebegrebet. Det er det, man også kalder Church-Turing-tesen. Det jeg vil gøre i dag, det er, at jeg vil kigge på flerbåndsmaskiner. Man kunne jo spørge, hvorfor skal der kun lige være et bånd? Hvorfor kunne der ikke være flere? Man kunne også spørge, hvorfor kunne vi ikke have non-determinisme? Det kan vi også godt. Man kunne spørge, hvorfor skal Turing-maskiner tage strenge som input? Hvorfor kunne de ikke give strenge som output? Det kan man også godt se for med det, der hedder enumeratorer. Og det vi opdager om alle de her tre varianter af Turing-maskinmodellen, det er, at de er ekvivalente med den oprindelige model. Så det giver ikke noget nyt. Derudover vil jeg snakke om Church-Turing-tesen, som jeg allerede har lovet. Det er den vigtige filosofiske påstand om modeller for beregnelighed. Og så vil jeg endelig tale om beslutningsproblemer og hvad de har at gøre med sprog. Så det er det, jeg vil tale om i de pencast, som er til denne gang. Allerførst, lad os prøve at kigge på flerbåndsturingmaskiner, hvad det er for noget. Man kunne sagtens forestille sig en turingmaskine med flere bånd. Lad os prøve at tegne sådan en. Her har vi sådan en turingmaskine med flere bånd. I det her tilfælde har den tre, men det er ikke vist, at den lige er tre. Sådan en Turing-maskine med tre bånd, ja, den skal jo selvfølgelig også have en endelig kontrol. Kommer her. Fordi der er flere bånd, så skal vi også have flere læsehoveder. Et, der peger på hvert enkelt bånd på et givet felt. Her har vi et læsehoved på bånd 1, peger på felt nummer 2. Her peger vi også på felt nummer 2, og her peger vi faktisk på felt nummer 4. Og lad os sige, at der på den her maskine på bånd 1 står A, B. Her står der B, B, B. Og her står der ABBA. En flerbåndsmaskine vil så give en tilstand, vi er i. Og hvad der står på hvert enkelt felt, vi kigger på hvert enkelt bånd, så vil maskinen ændre indholdet af de pågældende felter, ændre tilstand og flytte læsehovedet. Og det kan godt være sådan, at nogle læsehoveder de bliver flyttet til venstre, mens andre bliver flyttet til højre. Så overføringsfunktionen for sådan en flerbåndsmaskine, det skal være en, som hvis vi tager den på et Q, og så lad os sige, at vi har N bånd, så er der N-symboler, vi skal læse. Hvis jeg tager den på Q, og så N-symboler, jamen så får jeg en ny tilstand, og jeg får de N-symboler, jeg skal erstatte med på de N-bånd, og så får jeg nogle retninger, og dem er der også ind af. Derfor er hvert hoved fortæller, om jeg skal gå mod højre eller mod venstre. Og det betyder, at min overføringsfunktion, dens definitionsmængde, det er jo så mængden af alle sådan nogle tupler her, det er så Q kryds gamma i n'te. Og værdimængden for den, det er mængden af sådan nogle tupler her. Det er Q kryds gamma i n'te kryds mængden af retninger links rechts i n'te. Og det er sådan set den eneste forskel mellem en flerbånds- og en etbåndsmaskine. Og den sætning, som vi har i dag, det er, at enhver flerbåndsmaskine
flerbånds Turing-maskine, den kan simuleres af en etbånds Turing-maskine. Så et bånd er faktisk nok. Simuleringen tager lidt længere tid, men det er ikke vigtigt. Lad os prøve at se på, hvordan simuleringen måske skal finde sted. Beviset for det kommer her. Her havde jeg min flerbåndsmaskine fra før, og nu vil jeg lave en etbåndsmaskine, som indeholder det samme som flerbåndsmaskinen på båndet, og så opfører sig ligesådan. Lad os lige prøve at sætte ind, båndet skal se ud først. Her har vi et bånd, og så vil vi lægge det samme på det her bånd, som der er på de mange bånd. Så det vi gør er helt enkelt, at vi tager indholdet på hvert enkelt bånd, og lægger efter hinanden, men der skal være en skilletegn. Vi bruger sådan en hashtegn her til at skille det med. Her lægger indholdet af andet bånd, så kommer vores skilletegn, og så skriver vi indholdet af det tredje bånd. Sådan. Hvad så med læsehoveden? Vi har jo kun et læsehoved på en etbåndsmaskine. Jo, der er ideen, at vi sætter en prik over de steder, hvor der er læsehovedet. Læsehovedet er her. Og læsehovedet er her på andet bånd, og på det tredje bånd, så er læsehovedet her. Godt. Så nu har vi fået sat prikkerne, og prikkerne de fortæller, eller de repræsenterer, hvor læsehovedet ville stå på den oprindelige maskine. Og simuleringen, den ser sådan her ud. Hvis vi skal simulere et skridt, er et skridt, det gør følgende. Vi scanner den ikke blanke del af båndet. På den måde så finder vi ud af, hvad der står. Der står ved prikkerne. Og det næste, vi så gør, det er, at vi opdaterer de felter, der er prikker. Og så er der den tredje ting, vi skal gøre, det er, at vi skal flytte prikkerne og skifte tilstand. Men der er lige en lille ting, vi skal tænke over her. Prøv at kigge på det eksempel, vi havde her. Fordi i den her, for det her eksempel, der har jeg faktisk, at læsehovedet her, eller prikken svarer til, at læsehovedet står her, ikke? Og hvis nu jeg rykkede læsehovedet til højre her, så skulle jeg tage et nyt felt i brug. Men det ville jo så betyde, at jeg her skulle flytte det her skilletegn intakt mod højre, så der var plads til et nyt felt i brug. Noget helt tilsvarende ville jeg være tilfældet, hvis jeg på bånd 1 flyttede læsehovedet med højre. Så skulle faktisk alt det her, det skulle altså lige rykkes en tak mod højre. Så det betyder, at jeg i min simulering, så er det ikke nok, at jeg flytter prikkerne. Jeg skal også skubbe båndindhold mod højre, hvis det er nødvendigt. Fordi jeg kan jo få brug for at tage nye felter i brug. Så det er simuleringen af et skridt. Så er der nok nogen, der tænker, det her med de der prikker, hvad er det for noget med de prikker, det er da noget værre noget. Hvordan kan jeg sætte prikker over i symbolen? Det gør jeg heller ikke. Det med prikkerne, det klarer jeg ved, at jeg har et båndalfabet, der er meget større. Jeg skal have det sædvanlige gamme, og så skal jeg have en prikket udgave. Af symbolerne, det er symboler A med en prik på, hvor A var der et symbol fra det gamle båndalfabet, og så skal jeg også lige have skilletegnene. Så mit båndalfabet bliver altså lige noget større. Det gør ikke så meget.
Vi kan se, at det kræver nogle skridt at simulere et skridt i den oprindelige maskine, men det gør ikke noget, fordi vi vil få de samme opdateringer af båndet, og vi vil få de samme tilstandsændringer, hver gang vi har simuleret et skridt. Så det er klart, at den her simulering af flerbåndsmaskinen, den er trofast. Glæden ved at have flere bånd, det er, at hvis vi skal vise, at et sprog L er genkendeligt, jamen, så er det nok at lave en flerbåndsmaskine, der genkender L. Så der er store fordele ved, at vi har flere bånd. Det her resultat, vi har her, det viser også, at vi kan tilføje egenskaber til Turing-maskinen, men det giver ikke ekstra regnekraft.